I de tidlige forår her i februar måned er der ikke så meget beskæring i stauderbedet endnu, men en af de ting, som dog kan du overveje at beskære, er faktisk de her påskeklokker. Og det er især, hvis den har fået sygdommen bladpletsvamp. Og jeg vil lige vise dig her, hvordan den svamp faktisk ser ud. Det blad, jeg står med her, har nogle meget tydelige tegninger af den her bladpletsvamp, som går i påskeklokker og også i juleroser. Og man skal kunne se de her runde, afgrænsede, meget store øjer, der er blevet sorte. Hvis man vender bladet om, så kan man også se, måske ikke med det blotte øje, men med en lup, at der er sådan nogle små sporer, der titter frem. Og det er de her sporer, der spreder sig til raske blade, og derfor så er det ret smart at klippe de her syge blade af. Men man kan godt være lidt i tvivl om, de planter, man har, faktisk har sygdommen. Her i bedet, der har jeg nogle forskellige påskeklokker. De har stået her i hvert fald i 10 år. Og jeg kan finde nogle enkelte blade, der har den her svamp. Men der er også rigtig mange blade, som ikke fejler noget. Her har den nok også været. Men jeg kan være lidt i tvivl, for det ser også ud, som om der har været en minerlarve sidste år, som egentlig er den, der er årsagen til billedet. Men det er faktisk en meget god idé at lige sanere, altså rydde op i de blade, som har nogle mørke eller misfarvede blade. Jeg er nu stadigvæk af den holdning, at det er godt, at planter de har noget grønt, de kan lave fotosyntese på, og indtil de får og danner nogle nye blade efter blomstringen, så synes jeg, det er meget godt lige at bevare nogle af de pæneste af de grønne blade. Jeg beskærer lige, og så ser du resultatet. Lige at gå sådan en klynge her igennem med påskeklokker for de dårlige blade. I kan se, de blade, der sidder tilbage, de er fine og grønne. Det er ikke altid, at man kan se sygdommen på den yderste del af selve bladene her. Og den her, den ser fornuftig ud. Men når jeg så kommer nærmere og skal kigge på den og overveje, om den skal klippes, så kan I se, der er sådan nogle sår på selve stænglen her. Og det er altså også tegn på, at den har den her bladpletsvamp. Så de stængler, der har de her sorte markeringer, dem fjerner jeg også. Og så spørger du måske, hvad jeg gør med alt det, jeg har klippet af. Det ligger herude ved, eller ude på græsset her. Og jeg er egentlig ikke så nervøs, fordi den her bladpletsvamp, det er sådan bare en del af naturen. Og den går kun på den her type planter, altså Helleborus. Den smitter ikke andre planter i mit bed, så jeg er ikke nervøs på den måde. Men jeg tager selvfølgelig alt bladaffald med mig, når jeg har klippet, så det ikke ligger ved bedet og kan smitte. Jeg kommer det først og fremmest i trillebøren, og så ryger det på komposten, der bliver dækket med nogle andre blade eller noget andet. Så de skal nok blive der sporene og blive omdannet helt normalt. Er du i tvivl, har du ikke en kompost, så er det altså en god idé at samle bladene sammen i en pose og tage dem med på genbrugsstationen, eller hvis du ikke har så meget, så smid det i forbrændingen. Så er du i hvert fald sikker på, at det ikke smitter videre. Jeg har også fjernet en del af de nedfaldende blade her, fordi det giver faktisk lys og luft. Jeg har lavet en masse snit, der er åbne på planten, og den har brug for luft, så det ikke bliver til nye svampeproblemer. Så det er altså en rigtig god idé lige at bruge lidt tid på at gå bedet igennem, når du har juleroser eller påskeklokker, og så få klippet de dårlige blade af. Tak fordi du så med. Jeg håber, du har mod på at komme ud og få brugt et par timer, eller bare en halv time måske i din have, selvom vejret jo ikke lige just er forårsvejr. Tak fordi du så med.